God aften. Godt nytår. Klokken er 10 minutter i halv 7. Jeg tror, der er TV-avis måske. Jeg har simpelthen glemt alt om, det er nok statsministeren holder nytårstalen. Det er til fedt. Det er så det. Det har jeg glemt alt om. Jeg er også lidt træt i dag. Der er stadig nytårstalen nu jo, men skal spise mad nu. Hun taler her nu. På tværs af generationer. Men lad os stoppe det der. For det er jo lige se, om der kommer TV-avis i dag. Det gør der. Klokken 18.40 så til 19. Det kan vi godt gøre. Så vil jeg se. Jeg vil se der nytårstal efter TV-avisen. Så vi har simpelthen 20 minutter til at spise noget. Og Morko Madskole er klar til at gå offentlig. Så lad os gøre det. Jeg er så lidt klar til grund af, at det har været nytårsnat. Jeg har ikke sovet så godt i nat. Fordi der har været meget støj og uro nu. Det er klart, det har også været nytårsaften. Yes, jeg vil lige læse de ris. Der er alt for mange ris. Det er også det, jeg har tænkt på. Nej, ved du, nu laver vi hele det glas brun sovs. Lave det hele. Men det er... Det er for sent nu, for der er kun en halv glas brun sovs. Der går i hvert fald ikke sulten ting. Ved du, så tager vi bare en af svinkoteletter nu. Hvor det er den største her. Så lidt mere salt på. Og peber. Og skal lige have skyllet den pande af der. Jeg skal lige have noget at putte den der sidste svinkotlet gemmer, og så lige den til morgen. Nu er det nok, den er kølet ned, så putter ned i en plastikpose. Så skal jeg så bare have kogt den på solris i morgen. Der er ikke mere det der billige... der er ikke mere det der billige... parboiled ris. Nu er der kun de der 19 kilo. Og det der gode basmati-ris. Jeg kan sagtens spise de der to svinkoteletter. Det gør vi så ikke, fordi... jeg har kun 1000 kroner tilbage til hele januar måned, og jeg har 600 kroner med en udbetalt til februar. Min YouTube-penge kan også lige pludselig falde meget eller stoppe eller sådan noget. Det kan være, at lige pludselig at YouTube de gider at have reklamer på mit video mere. Det kan være, at de indfører et eller andet at man kun kan få reklamer på video over 1000 visninger. Og på video over 1000 visninger, det kan være, at de laver sådan noget der, så de sparer en masse penge. Ja, hvis de laver en regel med, at der skal være, det er kun visninger over 1000 visninger på en video, man får reklamer for. Så sådan en som mig der, så vil jeg jo næsten ikke, så vil... 95% af min YouTube-penge vil forsvinde. Det kunne lige laves noget lige pludselig. At man skal have minimum 1000 visninger på en video, før man får kvalificeret til at få penge for reklamer. Et eller andet der kan de finde ud af. Så det var ikke meget brunsov til så meget rita. Men bare få det ligesom sidste år. Prøv at få det hele til at strække. Selvom jeg har min fryser af det der gamle kød, så lad mig bare få det til at strække helt til foråret. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå jo den vinter her. Det kan være, at jeg står her til februar og har under
500 kroner tilbage, når jeg betalte jer. Og marts også og sådan noget. Det ser jo så mega stor ud, den pose. Det ligner sådan 4, jeg ved ikke hvad det er, hvorfor den er så stor. Og det er sådan 8 liters pose. Lad os gå ind og spise. Gider vi ikke kigge på noget, lige se om der er slukket det hele her. Der blev vi slukket. Jeg skal også have noget vand til. Men TV-avisen starter først om 15 minutter, så det er godt nok. Så vil jeg faktisk, det er så min sidste video for i dag nok, fordi jeg er lidt træt. Jeg vil bare gå i seng og se Netflix. Så hvad jeg laver sådan en Netflix-video. Jeg ser jo stadig den der The 100. Tror jeg er på sidste episode af sæson 4. Og der er en sæson 5 og 6. Så jeg har rigtig svært ved at komme igennem den serie, men jeg har så også set 60 episoder. Jeg har set 60 episoder. Det svarer til at se 30. Jeg har set 30 film på en anden time eller så. Så skal også se, selvfølgelig jeg godt se statsministerens nytårstale. Det vil jeg se efter TV-avisen. Ja, så kommer jo, så kommer nærmest halv 8, så dagen er jo gået jo. Så vil jeg stoppe i morgen. Op i morgen og lave en video og sige godmorgen. God søndag. Så trænger jeg rigtig meget til bad lige pludselig nu. Det var dog der var mange ris, jeg fik lavet. Det er også lige meget en ris. Det var ikke det, man bliver allermest overvægtig af. Jeg har ikke spist noget mad i dag, som rigtigt. Gamle svinkoteletter, det ligger i min fryser nærmest der i et år. Men så er vi jo, så er jeg jo 22. Det lyder meget fremtidsagtigt, som science fiction. Og 2028, det lyder som en fremtidsfilm jo. Og 2028, det er om 6 år. Den smager helt frisk, den der svinkotelet. Nu spiser den bare. Og den fryser, jeg har derude, det er ikke sådan en, man kan have kød i flere år. Jo. Det er bare sådan en lille... det er ikke sådan billig... det er ikke sådan billig fryser i toppen af køleskab. Det er jo sådan en rigtig fryseskab. Det er et rigtig fryseskab, men det er jo så ikke en dyb fryser. Der er de der helt små fryser i toppen og sådan små fryseboksrum. Hvis man har sådan en lille køleskab. Det er der, man kan have frostvarer et par måneder. Og så, men det er jo et rigtigt fryseskab, jeg har jo, men det er jo ikke en kummefryser. Jeg tror sådan en kummefryser fryser endnu mere lavere nede. Minus 18 grader eller så.
Men det blev så mange videoer i dag. Jeg fik aldrig putt Mokko Madskole, lad os putte den online. Så laver mappen til den her. Så er jeg sådan set færdig for dag. Så er der faktisk kommet en del videoer i dag. På årets første dage. Men en eller anden dag stopper jeg jo lige pludselig med at uploade video. Enten fordi jeg er blevet syg eller mister interessen for YouTube. Eller får depression eller andet. Jeg kommer ind i en dårlig periode, hvor jeg ikke får lavet video. Så derfor så fortsætter jeg bare med at lave videoer som nu. Fordi en eller anden dag så stopper det jo lige pludselig, så kommer der ikke mere video, så er der, kun det der på YouTube-kanalen nu jo. Det kan godt være, at jeg har en masse planer med en mulig fremtiden, jeg vil. Jeg betaler min gæld, og så skal jeg flytte, og så skal jeg køre kort og gummibåd og bygge den der. Min transportvogn, den der boks og drone, det er ikke sikkert, det bliver til noget som helst. Der er jo kun det video, som der nu er engang på min YouTube-kanal, ja. Men til gengæld, jeg har nok ødelagt min YouTube-kanal lidt. Jeg har uploadet så mange videoer. Der er simpelthen der er for mange videoer på min YouTube-kanal. Folk gider ikke begynde at scrolle tilbage og kigge, hvad jeg er optaget for 4 måneder siden. Og så. Det kan man jo ikke. Hvis man skal se nogle af mine videoer for et halvt år siden, ja, så skal man, jeg tror ikke, at man kan scrolle tilbage måske. De andre YouTubere, som bare lige har få 100 videoer, som uploader en video hver uge eller 14 dage, de har mange flere visninger. Så har de pause på flere måneder nogle gange. Men de har så stadig folk, der kommer ind hver dag, mange, så kigger på deres videoer, selvom de ikke uploader det mange måneder. Den smager ikke så frisk. Den svinker lidt, men kan spises. Så jeg vil så spise, forsøge at spise resten, og så vil jeg gå i seng.